Jeg sidder her med Ditlev Valentin og August Valentin, de to brødre. I kommer her hvert år, tager hele turen op til Helsingør. Hvordan kan det være? Jeg tror, vi har været 10 år i træk eller sådan noget. Jeg tror, grunden til det er nok, at det... Altså, nu kender vi jo de fleste, der er her. Tit er det de samme, der kommer igen mange årene. Jeg synes bare, det er en skide hyggelig turnering. Det er godt arrangement. Og vi skal begge to spille i dag. Ja. Ditlev mod Muslin. Har du nogen forventninger til den kamp? Ja, det tror jeg bliver en sjov kamp. Han spiller på en fed måde, så jeg tror, vi kan få en god tenniskamp. Så, ja. August mod ansigtet Morten Hasselbak. Har du... Jeg tager til klar med en sejr. Har du en speciel taktik, du skal lægge i dag? Jeg tænker. Super godt. Og I to brødre, har I nogensinde mødt hinanden i en turnering før? Ja, det har. Hvordan gik det? Jeg plejer at vinde. Da vi var små i hvert fald. Han har aldrig vundet over. Okay. Jeg slår om det 3 uger siden. Og lige sidste spørgsmål her. I begge to er meget engageret i Tour de France og manager. Ja. Hvem ligger bedst lige i øjeblikket? Herovre. Også August. Det er ikke så godt, dit liv. Super godt. Tak skal I have. Lidt.